Godmorgen i dag. Jeg håber, I har en god morgen. Vi starter lige dagen ud med at gå på apoteket. Jeg skal lige ind og have noget creme. Min hud den fucker helt op i det vejr her. Når vejret det skifter på den måde her, fra sådan nogenlunde godt vejr til nogenlunde lort vejr, så går min hud amok. Så jeg skal ind og hente noget creme, jeg har fået på recept. Det er nogle stærke sager, så lad os lige gå ind, så vi kan få dem herinde. Hey, mellemmælkekage. Så er det ordnet. Nu skal vi til Odense. Op til Mathias og dem, for jeg skal lige op og redigere. Og lige lave nogle, sende nogle mails og sådan noget, så lad os lige forordne det. Så er der købt billet. Så er det bare at vente på tog i. Det kan vi. Sådan der, fik lige nogle nye batterier i, trængte den lige til, så nu er vi på stationen, som I nok kan se, og vi venter på toget, der går lige et kvarters tid, så kommer det, så kan man lige spise nogle go-go oste chiquitos, super, nå, men lad os komme til Odense. Så vi er toget, og vi er på vej til Odense. Jamen det er, når det kører. Samme bliver sur, hvis han ser det her. Nu er han idiot, mand. Hold kæft, det er køligt, mand, hva'? Ikke, skal vi på bulle, hva'? Ja. Skal vi have noget mad, hva'? Ja. Nogle ordentlige mamse, hva'? Ja. I kroppen, og ikke alt det Burger King og McDonald's, ja. Vi er på vej op til bulle, fordi vi er fucker sultne. Så skal du sige proud. Gider jeg ikke. Nå, okay. Nå, men vi skal op og have noget mamme. Noget mamme i maven. Ja, forresten, jeg sidder og redigerede den der Spørg Kasper-video. Det er altså nu den snart klar, den for NPF. Jeg har ikke lige haft overskud eller tid til lige at kigge på den, så det fik jeg gjort nu. Så klokken er lige pludselig mange. Så nu skal vi ned og have noget aftensmad. Og så ved jeg ikke, hvad dagen ellers står på, det finder vi ud af. Så har vi fået købt chips og slik. Så har vi fået bestilt vores mad, Bee Monster. Med Peggy fries til. Det bliver fandme frødere, end det gør. Mathias sidder lige og får en smøg herovre, fordi han er jo ryger. Skal jeg sige noget? Nej, det. Det var bare for, man skulle se dig. Okay. Fordi man kunne se, at jeg faktisk har nogen form for venner. Nå, men vi venter på mad nu, så ja, står vi lige udenfor og får noget luft imens. Inden vi skal ind og være super sutte. Ja. Så skal vi lige fortære det her. Hvad siger du? Jeg har taget lidt med her, fordi jeg kunne sgu ikke spise det hele. Eller det, de der nogle pommes frites. Men jeg er forholdsvis mæt lige nu. Er du mæt, Mathias? Jeg er sindssygt mæt. Ja, så skal vi bare hjem og slå mave. Det er derfor, vi var inde og handle inden, og Mathias, der var syg klog, og sige, at det var bedst, hvis vi gik ind og handle nu, fordi vi kunne nok ikke overskue noget, når vi havde spist. Det var sygt klog ting, Mathias. Jeg er bare rutineret i livet. Ja, ja. Rutineret fartfuglspiser. Mm. Men nu skal vi bare hjem og slå mave. Kom, lad os gå i vej. Jeg har forkert den der nu. Vi kan ikke sammen to ting. Sig stolt. Tak. Eller